Du kan frem til den 1. september deltage i urafstemningen om en ny arbejdstidsaftale. Hvis du er stemmeberettiget, så fik du i mandags en mail med et link til afstemningen, og hvis du af en eller anden grund ikke har fået den mail, så kan du gå ind på foreningens hjemmeside og finde et link, hvor du kan stemme ved hjælp af NemID. Der skal ikke herske tvivl om, at det ikke er et let resultat at tage stilling til. Aftalen den indeholder færre rettigheder og sikringer, end man kunne have ønsket sig, og måske end man havde forestillet sig. Grunden til det, det skyldes primært, at folkeskolen i dag er underfinansieret, og det kan man ikke løse i en overenskomst. Det skal fikses i finanslovsforhandlinger og ved kommunale aftaler mellem regeringen og KL. Alligevel så har en enig kredsstyrelse i Odsad Lærerkreds valgt, at vi anbefaler, at man stemmer ja til aftalen. Det gør vi først og fremmest, fordi vi mener, at lov 409 og hele den styringstanke og fokus på ledelsesret, der lå bag loven, det forsvinder. Ledelsesretten er der selvfølgelig stadigvæk. Den blev aftalt tilbage i 1899 ved det såkaldte septemberforlig. Men aftalens fokus det er flyttet nu til samarbejde. Og så er der også fokus på ledelsespligten eller ledelsesansvaret. At der nu også er tale om en overenskomst og ikke en lov, det gør, at der nu er arbejdsretsligt mulighed for at føre en sag, hvis der ikke bliver levet op til de forpligtelser, der er i aftalen. Og sammen med vores lokale aftale, som stadigvæk vil gælde, så mener vi, at der er mulighed for at sikre nogle forbedringer, som man også vil kunne bygge ovenpå i fremtidige overenskomster. Og desuden så er der i aftalen nogle forpligtelser, blandt andet omkring samarbejde, som vil hjælpe de kreds, hvor man stadig ikke har en lokal arbejdstidsaftale, og som derfor udelukkende arbejder efter lov 409. Hvad du vælger at stemme, det er naturligvis dit valg, men jeg vil under alle omstændigheder opfordre dig til at give din mening til kende og bruge din stemme. Tak for din indsats.